kan man sige? Nå, hvad kan man sige? Den handler om grænseløs kærlighed. Ja. Ja. Det kan man sige, ja. Fordi at den lille havfru, hun giver sin stemme for at få ben. Altså han forelsker sig i havfruen ude på havet og hendes stemme. Men da hun ligesom så opsøger ham og giver til en heks sin stemme, som er det skønneste instrument, så kender han hende ikke mere. Altså han ser ikke hendes hjerte, han ser ikke hende. Han ser det, hun ikke har. Derfor kender han hende ikke mere. Men hun kommer tilbage til havet, men hun mister sin fysiske form og bliver til skum på havet. Og den skum og den luft, som han indånder. Og det er sådan et utrolig smukt eventyr. Så viser det sig, og det havde jeg ikke, det vidste jeg ikke, at han har så også lavet en havfru. Og sådan er det hele tiden, og sådan har den her proces været. Også med andre værker, som I ikke ser i dag. Så der er jo ingen tvivl om, at hvad er arv, og hvad er genetisk, og hvad er nærmest tankeoverføring, eller hvad er fælles interesse? Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, at jeg er blevet dybt chokeret det sidste år. Nå, men det har jeg tog med i 1970. Og jeg havde det lidt med den her havfru, som jeg prøvede at skabe også en form af skib, som er prinsens skib. Og det er meget morsomt, fordi det føler jeg faktisk også lidt, han har gjort. Og der er også et skib, det er blevet.